Frederiksen. Og goddag og velkommen. Velkommen til Monk TV. Jeg er John, YouTuber. Og det er fredag. Det er fredag den 6. marts. God fredag, god weekend. Klokken er 11:50. Og jeg er lige kommet ind ad døren for Lidl igen. Anden gang. Så jeg skal lige have skiftet den her t-shirt. Fordi jeg er helt våd på ryggen igen. Så det vil jeg lige gøre herude i køkken. Yes. Så. Men jeg har været lige. Yes. Lad mig lige få den her t-shirt på her. Sådan her. Yes, lad os få noget varme på os. 3. Nå, jeg har handlet på mit Mastercard, fordi jeg har kun 500 kroner tilbage måske. Jeg havde 800 kroner på min Mastercard af kontanter på den side. Det var mit lommepenge. Jeg måske ikke købe for 500 nu, så det jeg beder bank min kaskredit, nu må jeg altså ikke bruge flere penge på min kaskredit. Det bliver jeg jo ved med at sige, men der er også det. Vi har altså en alvorlig coronavirusepidemi på vej, som kan smitte flere hundrede tusind i Danmark og ja, flere rigtig mange millioner i hele Europa, så er altså alvorligt. Så det er sådan lidt, også men på den anden side, jeg kan ikke bare bank min kaskredit helt i minus 40.000 at købe toiletpapir, ravioli og 100 dåser ravioli til jordens undergang. Så. Men altså, bliver jeg nødt til at gøre noget, så jeg kan klare mig. Jeg har altså ikke noget familie, og jeg er så alene her. Jeg har ikke en stor familie og venner med store biler og penge, som bare kommer og læser for 20.000 kroner mad af her. Det er nok godt at have dem. Det kommer ikke til at ske. Selvfølgelig, hvis jeg var en rigtig stor kendt YouTube-stjerne, jamen, så kunne jeg sikkert få en af de der butikker, der leverer mad ud, kunne jeg sikkert få for 50.000 kroner. Gratis mad. Det kan man, men jeg er jo ikke sådan en mega YouTube-stjerne. Jeg er bare sådan en lille YouTuber her. Nej, hvis man havde mange 100.000 subscriber, og hver en eneste video fik over 100.000, kunne man da sikkert godt få leveret 25.000 kroner gratis mad, hvis man bare laver lidt af planen. Det er jo det, de gør. De får en masse gratis ting. Så. Men det skal man jo heller ikke sige nej til. Men sådan er det ikke Monk TV, der betaler vi os selv på vores egen ting. Det har været på kredit. Altså, jeg har selv betalt for min egen ting, ud af min førtidspension. Men det her ravioli, det er genialt overlevelsesmad, for det kan altså holde sig 3 år. Jeg skal lige have nogle læsbriller på, jeg skal også lukke. Det første, jeg skal huske at gøre, når jeg kommer ind, det er, at jeg skal vaske hænder. Jeg bliver nødt til at indføre nogle nye rutiner. Det er, at jeg forsøger at undgå at røre ting, jeg ikke skal røre, for eksempel kalender og ting. Selvfølgelig, når jeg skal taste kode ind i butikken, der bliver jeg altså nødt til at taste ind. Det er også derfor, folk bruger handsker. Gummihandsker, så fordi man skal altså tage sin kode ind og røre ved varer, kurve og sådan ting i supermarkedet. Men det første, jeg skal vente til, da jeg kommer ind, det er at gå ud og vaske hænder. Det, jeg har gjort nu, det skal være en fast rutine. Det første, jeg gør. Det første, jeg gør, når jeg er udenfor, det er at gå ud og vaske hænder. Yes, men det er faktisk ikke særligt, men jeg har købt alt ravioli og hele det lille supermarked. Der er altså ikke særlig meget. Så hvis der er tusindvis af mennesker, der begynder at køre ned med deres store biler og skal shoppe for 10.000 kroner, så alt ting bliver altså tømt på få dage.
Og det er sådan noget sluttet at sige, at der er forsyninger nok. Der er der altså ikke. Det kan jeg sige. Jeg er førtidspensionist. Jeg har købt alt ravioli i hele butikken. Yes, der står sådan to kasser. De står med... lad os pakke det her ud. Men der er mega billigt guldkorn. Det er 15 kroner stykket. Det er mega. Så måtte jeg egentlig finde, jeg var på vej ud i butikken, og havde set i går. Det er guldkorn. Men så måtte jeg ind. Jeg kan ikke købe guldkorn uden at købe mælk. Så måtte jeg ind i butikken igen. Og så fandt jeg simpelthen... jeg havde nogle shorts til 60 kroner, som er ikke sikkert, at jeg kan passe. Nej, det her ravioli her, det er en perfekt overlevelsesmad. Det holder sig 3 år. Jeg ved ikke, om der står 31.10. eller bare 10. Der står nummer 31. Det holder sig i hvert fald 3 år til 2023. Det koster, tror jeg, 12,95 stykker. Det kan jeg finde ud af, at jeg har en bonk. Men det blev altså mere, fordi jeg også købte to par X-Large shorts. De der Nike-joggebukser, jeg render rundt med her, de er så næsten faldet fra hinanden af. Nå, men jeg tænkte på, at det bare skulle være nogle shorts til at gå rundt inde i min lejlighed. Fordi jeg har jo det der varme, jeg render rundt i 30 grader. Yes, X-Large. Jeg bliver nødt til at købe lidt andet, fordi jeg har altså ikke penge til at købe shorts til 200-300-400 stykker. Yes, det er nogle bare, jeg skal gå i min lejlighed, så jeg har købt to par. Jeg skulle nok kunne få dem på. De der Nike shorts, jeg regner rundt med der, de er altså ved at falde helt fra den anden af. Store huller og sådan nogle ting. Så kan jeg også ligge hurtigt under mit dyne. Det er også det, jeg kan ikke bare sådan, fordi jeg har også fremmede mennesker, der kan finde på at komme til at stå og banke på. Og så er jeg blevet nødt, så jeg kan ikke bare ligge i underbukser. Jeg er blevet nødt til at være klar til at springe op. Og hvis der kommer nogen fremmede og sådan ting, der er jeg også tit. Jeg er klar, hvis der kommer noget. Det er ikke sikkert. Jeg åbner ikke så meget mere for fremmede. Det gør jeg ikke. Så... Men jeg kan ikke bare ligge i underbukser sådan lidt. Jeg skal altså kunne åbne min dør også. Yes, det kan vi lige prøve. Lad os lige få de her væk her. Men det havde jeg jo normalt. Havde jeg sådan nogle Nike shorts. Jeg gik rundt i min lejlighed om sommeren, hvor jeg havde bare tør. Yes, lad os få dem. Men yes, en tager jeg godt lige af de her. Det her er det eneste bukser, jeg så lige kan passe. Jeg vil indtage godt lige have dem af. Jeg vil godt lige have dem af. Fordi jeg går og er svedig, jeg var ude, så jeg har dem så på så kort tid som muligt. Yes, så kunne jeg prøve de der Nike shorts. Nej, det er lidt nemmere at have de der shorts på. Normalt har jeg tæppe over mig, der har jeg jo hele vinter. Jeg kan ikke lægge en ting. Så lad os prøve at tage de her sort på her. 60 kroner, det vil altså være super godt, hvis jeg bare lige kunne komme i dem. Det er ikke klart, så må den ikke have det. Yes, det er altså ikke, det er sådan nogen, man skal have underbukser på indenunder. Yes, de er lidt små. Det er det. Men ved du hvad, jeg synes, skal lige have... Lad mig tage min normale lange på. Det er altså ikke sommer nu. Det er iskoldt og marts og blæser og sådan noget. Så jeg har de andre, det ligger her. Lad os få dem på. Klokken er 2.12. Yes. Jeg har 5 minutter tilbage. Det skal kun være en del video. Lad os få de shorts af. Dem kan jeg godt passe. Lad mig få de der lasede Nike. Der er altså huller i skridt og helt huller i dår. Jeg ved ikke, hvordan det ligner. Men dem kan jeg lige have på indtil næsten forår, en måned nu eller to. Så kan jeg gå med de der
shorts jeg har på, kan jeg gå med min lejlighed hele sommer. Det er ikke nogen, jeg vil gå tur på gaden, tror jeg. Nej, det er de her lace, de er gået helt i stykker. Det er det. Yes, nu er klokken 12. Lad os få pakket det der ravioli ud. Jeg ved ikke, hvor jeg skal stille det, så man kan få start med at stille her. Vi har ikke tid til det, fordi du skal ikke være mere end 15 minutter. Lad os få det her mælk ind her. Yes. Men der er billig havregryn til 5 stykker. Yes, holder så også lang tid. Yes, holder så til 4.11.20. De er altså fra... De havregryn er fra november. November 2019. Så det er altså ikke noget, der holder sig 4 år. Yes, de holder sig til 2. Men der er en dåse her, der bliver lidt stødt. Lad os, det er så 10 mere, lad os bare stable den op. Jeg har så købt 22 dåser ravioli. Nej, der er kun 15 i sådan en pakke ravioli. Der, de står sådan 3 i bredden, og så tror jeg, de er 4 eller 5 lange. 1, 2, 3, 4, jeg tror, de er 5 lange. 3 i bredden, 3 i bredden og 5 lange. 15, så der står faktisk kun 30 dåser. Men det er jo ret godt, prøv at se, at de bliver stablet super godt. Vi kan sagtens have dem 3 i højden. Det kan man jo. Så havde jeg sådan 100 dåser. Altså jeg køber ikke 100 dåser. Jeg har ikke pengene, og jeg kan ikke trække de kasse lidt. Men jeg vil gerne lige have sådan 40-50 dåser. Jeg har ikke mere ravioli tilbage nu. Jeg har købt alt ravioli i hele den liter. Så der er altså ikke, står altså ikke flere hundrede dåser ravioli. Så jeg har købt det hele, der er ikke mere. Så kommer der måske noget i morgen på deres lager. Yes, men jeg kan have sådan en 15 stykker. Og den her, der er blevet lidt, det skal man så være mega meget opmærksom på, fordi det er... Hvis der går hul på dåsen, det bliver man mega syg af. Det dør man faktisk af. Den stiller vi lige her. Det er en, jeg bare sådan skal spise. Det er ikke en, jeg skal gemme flere år, for den har altså fået buler. Nej, hvis man tager på vildmarksferie, eller til Nordpolen af Antarktis og dåsmad med, og der er kommet huller på, og man faktisk ikke lægger mærke til, at man spiser, ved du, altså, så bliver man altså, så dør man altså af det. Så bliver man altså syg. Det bliver kaldt et eller andet. Det er specielt, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Yes, med 22 dåser. 1, 2, 3. Det er så 6, 12, 18, 19, 20, 21, 22. Yes, 22 dåser ravioli. Og det er bare noget til at spise guldkorn. Og havregryn. Jeg ved ikke, hvor du skal stille det. Yes. Lad os få tasken på plads. Men det blev så nok 300 kroner nu her, men så har jeg så også købt for 500. Jeg fik frimærke, sådan en kvikmærke kostede altså 500. Yes, jeg ved ikke, hvor jeg skal stille dem. Jeg har vist sådan en bedroller mere her, der er tom. Det har vi. Jeg har en bedroller her mere. Det har jeg ikke. Jeg kan helst stille det. Jeg har ikke bare ikke plads til nogen skabe det til mit tøj og sådan noget. Det er mit tøj. Yes, det må vi lige finde ud af. Altså, jeg kunne også få ryddet det her hjørne her. Fjernet, klap den stol sammen og sådan noget. Og så må der stå ravioli og mad og sådan noget. Jeg må jeg stable det op i hjørnet her. Lige få fjernet de der, jeg prøver sikkert at have den der. Det finder jeg ud af her. Men vi er out of time. Vi er videoen splitter. Men det var jeg så brugt 22 dåser ravioli. Så det kommer altså til at fylde noget, hvis jeg skal have 60. Så er det jo 3 gange så meget, så det er jo hele, det hele bordet her. Yes. Godt.